Harry Houdini blev født i 1874 i Budapest og senere død i 1926. Han var en amerikansk tryllekunstner og udbryderkonge. Han brød ud af kufferter, spændetrøjer og håndjern og flygtede fra tilsyneladende flugtsikre fængsler. Og det var under stor mediebevågenhed. Det var meget stort på dette tidspunkt, og det var helt uforklarligt, at han kunne gøre disse ting. Det viste sig senere, at de fleste, hvis ikke alle hans trick, var få. I et af hans tricks gjorde han dette. Knuderne på det reb, han var bundet med, var ikke ægte. Det er blevet bevist efterfølgende af Wisconsin-museet. I et andet trick, hvor Houdini lå i en kasse, havde den en falsk top med en lem, hvor han kunne smutte op og bytte plads med sin assistent. Nogle gange, i nogle af hans tricks, når hans kone kyssede ham held og lykke, benyttede hun tilsyneladende samtidig lejligheden til hemmeligt at overrække ham nøglen til håndjernet, han havde på.